Hej alle sammen, nu er vi tilbage med en YouTube-video. Pjæv, kom, Pjæv, hej. Og det er hjemme ved Magnus. Parkour Pjæv. Hej, hej, sig goddag til kameraet. Se kameraet, du må ikke skrive, vel? Lille Pjæv, det handler lidt om hendes hunde. Og så finder vi sofa, lampe, parkour. Og han fik en bror, den på. Den er ikke klar endnu. Jo, den er der. Hej, Pjæv. Pjævs. For helvede, nej. Nå, men alle sammen, den blev jo ikke så lang. Men det handlede lidt om Magnus' hund. Ja, og husk at give et lille subscribe og et like. Ja, lige der. Ja, og farvel. Farvel, siger Pjævs. Ja, nu gider jeg ikke mere.